0. C. Som I nok har læst på hjemmesiden, så er Morten Maj stoppet lige op til sommerferien. Sådan lidt af en overraskelse, men han fik et andet job, han ikke kunne sige nej til. Så indtil videre er jeg konstitueret skoleleder. Jeg har været i rigtig mange år, så det er der rimelig ro omkring. Det håber jeg også, I føler. Så skolen er kommet rigtig godt i gang. Det er en stor dag i dag. Vi har hejst flaget. Vi har bestilt solskin. Det er der ikke hele tiden. Og det blæser også lidt for meget til, hvordan jeg synes vejret skal være i dag. Men det er en okay dag, det regner ikke. Vi skal nu om lidt sige velkommen til 24 skønne unger. Og vi gør det på den måde, at jeg råber op, og så kommer I op til Marianne, som er 0. klasse leder. Der er medhjælper, men lige der er pædagog. Og det er dem, der huserer hele året omkring 0. C. I kommer herop og får et flag. Efterfølgende så bliver der mulighed for at tage billeder af hele gruppen. Følger vi alle sammen ind i 0. klasse, og når I bliver sendt ud igen, forældre, så vil der være en kop kaffe i kaffeen til jer. Det er planen. Men lad os komme i gang. Der er nogen, der er spændte. Dia! Der er et billede med. Hold da op. Det var da et tidligt. Ja, desværre strander på skises. Christian! Hvor er det godt, du kom. Endnu. For her på skolen, der bliver man faktisk tryllet om til at blive skolebørn. Og det har vi gjort rigtig mange år. Så nu vil jeg bede alle jer, luk øjnene. Luk øjnene, ja, godt. Fokus! Fokus! Giv lige halvkat! Så må I åbne øjnene. Og nu er I. Hej! Ja, så tager I mig hen. Kom så! Ja. Jeg vil gerne byde jer velkommen her i skolen, og velkommen i 0. C. Har I haft en rigtig god sommer? Ja. Det lyder da super. Jeg kan ikke sige sådan ja med de større begejstring. Har I haft en god sommer? Ja! Super, det har jeg også haft. Har I glædet jer? Ja! Jeg hedder jo, kan I huske, hvad jeg hedder? Ved I, hvem der står ved siden af mig?
hus. Ja, det er os tre, der skal være herinde i klassen. Jeg skal være herinde hver dag. Jeg skal være jeres klasselærer. Og Bo, han skal være herinde nogle gange. Og Vild skal også være herinde nogle gange. Men det er os tre, der skal være herinde i klassen sammen med jer. Hele tiden. Så det bliver jo lidt spændende.